Hej så YouTube. Vi er inde på Darkscraft igen, og vi vil mine i den her episode, og måske kommer der speedrun på. Så den bliver måske en halv time eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Det kan vi finde ud af, når vi kommer langt. Eller halv time tror jeg, vi miner i, okay? Og vi har vores pickaxes med. Lidt, ja. Så det kan godt være, at ham der Chocopop, han kommer med ind i samtalen og er med til at mine. Hans internet fuckede lige op, så. Ja. Bare kiks det der. Sådan der. Minecraft. Det er den, jeg bare fyldt på, hvis det er det. Hvis I vil vide, hvad jeg bruger det til, så optager program sådan der. Ja, og så går vi sgu bare i gang, Bjørn. Ved du, hvad vi skal? Hvordan vi skal mine i dag? Vi går op og sådan her. Vi skal stige mine. Ja, vi skal stige mine. Vi har set nogle, hvis I har set Gex's julekalender, så gør de også sådan her. Så ja. Undskyld, jeg spiser lige. Ja. Fuck det. Hop nu ned i hullet for helvede. Det er okay. Hop nu. Hop. Jeg stiller mig på den her stone. Kan jeg spise lidt melon? Vandmelon. Nej, bare melon. Honningmelon. Honningmelon. Okay. Mine er ellers bare good to go. Mine. Mine er ellers bare. Sådan der. For mine for the win. Min pickaxe går snart i stykker. Godt. Den var allerede brugt. Der er lige lidt lag. Skal lige skrue lidt ned for frames. Video settings. Frames. Bedre nu. Yes. What? What the fuck, hvordan de skrev? Go mention my name to Dr. Sand. I want my Wow, shit. hvad fuck sker der? Ctrl Alt Delete. For helvede, for en video. Hvad sker der lige for dig? Der sker lidt. Ja, okay, sorry. Jeg skal nok klippe det væk. Så bliver der lige sort skærm i det der, så lige. Jeg joinede Karl, det svensker. Det hørte jeg om i sidste afsnit. Og min mor og min lillebror kom bare ind til en brugt til mig. Kan din lillebror godt lide at i ting? Og der er allerede lidt jern. Gider vi ikke at tage. Hvor mange stiger har du på dig? 3. Så er alle dem der dine glæder til fælden. Ja. Sidste gang var der krig. Ja. Det så jeg ikke lige. Det var. Nej, det var fuck træls. Jeg døde. Men jeg fik min ting igen. Så jeg bare, så får jeg med hellere bestille, og det var slager. Ja. Ja, bare lad være med at tage jernet. Vi har ikke brug for det. Når vi behøver ikke tage det ude siden. Nej, det er sgu lige meget. Og så graver man ellers bare, indtil man synes, man er langt nok. Det er altid Nicolai Hedegaard i klassen, når han er blevet. Ja, så skal han få noget af sin egen medicin, når han kommer i skole. Som han bruger på os. Og nu sidder han sikkert og ser den her video, når han bliver uploadet til YouTube, og så tænker han sikkert, nogle idioter eller sådan noget. Det ved jeg ikke. Han har også selv kaldt Tobias, at han ikke var særlig køn, så. Ja. Ja, nej, det behøver vi ikke til at sige noget.
lag er vi på lag Og vi 54. giver... Kul, der vi heller ikke bruge på der, vil jeg sige. Og kigger bare lidt om. Kan jeg Det fører langt ned. Færdig. Og jeg kunne faktisk godt lige bruge 4 kul til nogle fakler. Okay, jeg har 19 på mig. Sådan. Lys. Og så sætter man det bare. Yes. Jeg laver videre på hullet. Vi kunne faktisk godt bruge lidt jern. Vi får også XP af det. Ja, der kommer en admin på. Og Der han nok løfter han. igen. Han kommer altid hurtigt ud og ind. Ja, de skal bare lige tjekke om alt er i orden. Hvorfor overhovedet skal de det? De går bare hurtigt ind og ud. Altså bare sådan, hvad? Så, kunne lige så godt lade være. Det mangler stadig en masse jernblokke. Fordi at hvis vi skal have det helt fyldt ud med jernblokke, så mangler vi masser. Vi siger masser. Ja. Og sådan en dungeon og lefte. Så lad mig lige se, hvor lang tid vi har optaget. 6 minutter. Det kan blive 15. Nej, vi optager en halv time, og så sætter vi speed på. Okay? De kan høre, hvad vi har snakket om, okay? Okay. Men så glemmer jeg kraftet at sige til YouTube. Det er kraftet med komiske. Skulle jeg have sagt i starten for hende. Mine videoer, de skal bare være perfekte. Nej. Får bare min far til at lave den her speed. Fuck that shit. Henmene. Kommer du ned, Bjørn? Det bliver bare en speedvideo. Så mig det hele. Ja, vi skal grave ned på lag 13, og så graver vi bare ud til siderne. Derfor man skal... Er det en speed video? Ja. Kan I så slet ikke høre, hvad vi siger eller noget? Jo, der kommer sådan... Sådan ligesom sådan... lyd. Sådan... Eller, hvordan skal vi forklare det? Er det ikke nederen? Nej. Se på det. Hvorfor Jeg har skulle det være 25 jern. Har en. Jeg synes, det er meget sjovere at se. Så kan vi da også bare lade være med at lave den i speed. Så bliver den ikke speed, men så kan de høre os lige nu, så ja. Fuck. Da. Shit. Ja, altså. Take it, altså. Jeg kan ikke sige. Men jeg har ikke sagt det til min storesøster, at han skal holde sin kog. Du kunne godt huske sidste gang du Skype, da hun kom ind. Ja, det var fuck funny. Det var så lol. Det var så fail, hedder det faktisk. Det var så lol, kan man faktisk ikke sige. Det var så griner højlydt. Ja, det kan man sagtens sige, Bjørn. Nej, det kan man faktisk ikke. Det siger jo bare det var så lol. Det var griner højlydt uden grund. Ja, laughing out loud. Ej, undskyld. Stop.
Ej, lad være med at slå mig. Lad være med at du bruger ild. Og det skal siges, mit sværd det er sharpness 3, lune 2, fire aspect 2. Så. Kolla. Nej, jeg hugger bare kulsen der. Ned med dig. Der, og så bare videre. Selvom jeg kun har et sharpness 3 og knockback 2 svær på mig, så har jeg altså et vildere svær Nero, der jeg har ikke der er sharpness V og vildere 2. Ja, hvad var det nu, det hed? Og knockback 2, det hedder Bjørn Steadly Weaver. Mega nice. Du viste det også i sidste video. Ja. Til YouTube. Til YouTube-folkene, som gerne vil se vores... Jeg skal ikke skrive, fuck, han er grim eller sådan noget. Det er bare få en fuck. Minus han lefter og joiner hele tiden. Han er lag. Eller, han er bare fuck. Fuck. Han kan bare fuck det. Nej, gravel, det hedder jeg. Gravel, NGI. Og hvis I havde set min video, så lad være med at se dem for helvede. Hvad fanden er det ude i fjernsynet? Jeg skriver lige Kid Basic. Jeg kan bare gøre sådan her. Oh my god. Så får man lige en pickaxe til der. Oh my god. Jesus fucking god. Har du været med mig i de blog, jeg står på? For helvede her. Kan jeg ikke gøre for? Har du Skype på, vil ikke forstyrres? Nej, faktisk ikke. Må man gerne mine den blog, de står under. Du kan se, der ikke er noget under. Har min pickaxe givet stykker, har kun én tilbage. Så skriv Kid Basic. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan nu. Eller skal jeg bare slå dig? Han skrev Nicola BB til der prøver at svare ham. Se, hvordan skriver man WHA? Se, er det ikke sådan der, what? Jo. Jo, godt. Og vi går i 4. klasse. Level 32. Er du level 32? Nej, vi er på lag 32. Jeg ved ikke, om jeg er nok stiger. Det tvivler jeg. Jeg skriver lige til ham i MSG Don't Kill Him. Jeg tror, han vil dræbe dig, bare skrive nej. Bjørn, jeg skynder mig lige at hente nogle stiger, og så miner du bare løs, okay? Okay. Jeg har spist alt dit frugt. Og hvis I ikke ved, hvad det her er, så se episode 1. Og så kan jeg også lige tømme ryggen. Ej, det... Ved I, hvordan jeg tømmer ryggen? Går bare herop, og så smider jeg alt kobbelstone hernede. Så skal det få til på brænding. Han vil dræbe dig, Linus. Jeg skriver til ham i MSG. Nå ja, jeg skulle da, ja. Yes. Skulle da jern til at koge. Go. Det skulle du have taget lidt mere end 25. Yes. Det var gutter. Okay, nu vil han ikke dræbe dig. Jeg har lige skrevet til min ven. Jeg er bare gode venner med alle svenskerne. Det er godt at have sådan en ven. Undtagen ham der Niels T. Han er helt irriterende. Ja, han har prøvet at dræbe mig på et andet tidspunkt. En dag, der prøvede at dræbe ham, der skrev han, at han ikke skulle til armor på. Skifturen over til sådan et sted. Så lige så skyndte han sig til sit armor. Så havde han taget sit armor af, og så skyndte han sig. Og så skulle jeg til at dræbe ham. Han spørger, om vi skal skræde. Og vi skal bare ikke i skole i morgen på grund af lockouten. Jeg skulle have været i skole der, men det gav jeg ikke.
vi hellere sidde hjemme og spille Minecraft. Og Jeg skriver til dem i bilen. Jeg har lige skrevet til dem, at vi filmer på YouTube. jeg Du tror, er ikke så god til engelsk. Så watch it. skrev de filmer til YouTube på Win. Måske kan Karl være med i næste video. Jamen, han er bare lidt svært at forstå, hvis der er nogle danskere, der ser den her. Because I've still gotta say, and it's 6 cents, you got hockey hook. Er du snart? Ja, jeg kommer med 39 stiger. Vi kan kalde den næste video. Vi kan kalde den næste video Gaming med svenskerne. Så Ja, sådan. ej ja. Det skal vi sgu da, Bjørn. Det gør vi sgu da. Fuck en fed idé. Ej, men altså, hvorfor betale lidt penge for? Nikolaj, hvad hedder din kanal? Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg glemt. Det er lang tid siden, jeg uploadede. Eller, nej, det er lang tid siden jeg filmede. Så, Skal vi bare have vores store tid? Altså, Nikolaj, du skal bare slå igennem, så skal du bare blive sådan mega kendt af nogen. Og så bare own det hele. Oh my god! Så skal du bare få Brian, så skal du bare få fat i Brian fra Danmark til at lave. Ja, og så hallo. Så skriver jeg, hey, Brian fra Danmark. Nej, så skriver jeg, fed idiot. Vil du ikke gerne hjælpe os? Ej, hvad lavede du? Ej, vi cater på Brian fra Danmark. Det er vi sgu ikke. Jeg skriver lige MSG til Karl. Jeg synes, han er en flink fyr. Det synes jeg sgu. Han er sgu så dejlig. Og slank. Og elegant. Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal skrive. Jeg skal bare join. Join the patient. Next. Der er sgu ikke faction på den her server. You join the next. Wing, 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 wing. Kom nu i gang med min for henmønne. Det er jo ligesom der, hvor vi optager, ikke? Og skal lige så lang tid vi optager, 16 minutter. Skal den blive en halv time, Bjørn? Join the next. Vi mangler en halv time. Det kan jeg godt gøre. Det gør vi sgu. Jeg skriver, om de vil være med i den næste video, vi laver. Karl skal OK. Hvornår skal vi lave den? Kan vi optage mere lige efter den her? Ja, det ved jeg ikke. Vi har 13 minutter tilbage. Jeg håber ikke, min mor kommer ind og siger, at nu skal jeg slukke. Jeg spillede hele dagen, men altså. For fuck's sake, man. Fuck, det kunne være pinligt. Især når man sidder på YouTube sådan. For helvede. Jeg filmer altså lige til YouTube. Kan det ikke være på et andet? Jeg skal sgu da ikke have grus. Take it, altså. Jeg har ikke plads. Så smid en LORT til mig. Smid alt det. Nej. Kan vi ikke godt stoppe der? Eller kan du ikke huske? Fordi jeg sådan skrev, hey YouTube, da vi ikke engang filmede. Ja. Han troede, vi filmede, og så skrev han, hej YouTube. Du miner lige lidt, jeg ikke, kan ikke skrive Kid Basic endnu. Bjørn, prøv at kigge op. Ja. Det er dødsspil. Ja, dødsspil. Wing. Sådan en æver i Benny One. Sådan en giga fuld. Ja, Gex, men den var 12 gange 12 eller sådan noget. Ja, den er mega stor. Så sætter de glas eller den over det. Ja, okay, kan jeg skrive Kid Basic nu for hende?
Jeg har brug for det kick basic. Er det hver halve time, man kan gøre det, eller hvad? Nu ved jeg det ikke. Nej, sig det hver 10. minut. Så burde jeg kunne det om 20. Faktisk ikke engang så langt. Vel. Hej. Ej, hvad er det, du laver, Bjørn? Slå dig. Nej, nej. Psykopat. Nej. Mand. Bullshit. Jeg gør mig noget. Hvad laver du? Hvad laver du? We are making a video to YouTube. Så det bare kravle op ad stigen, jo. Hvad hvis stigen, når man kom op, så kom der et skelet og skød en ned, og så døde man. Jeg levede ikke. Jeg var altså ikke dø, seriøst. Krabsen er komisk. Komisk. Jeg vil sige, jeg er komisk. Jeg faktisk var lavet en film til YouTube. Hvad? Så bare stå AFK hele filmen. Og så i den næste film. Står AFK i 7 timer. Jeg bare film, og så bare Højt til jeg står AFK herinde på det her spil, det er 10 timer. Pres min computer sammen. Blev bare varm. Hey Nicolai, nu hopper jeg ned i båden. Synes jeg skal Og så blev vi nødt til at... Blev nødt til at... Hvad man... jeg var lige ved at dø der. Så blev vi nødt til at putte vandkøler i, og så blev den kølet ned hele tiden, og nu bare kigger nogen kold, den er vist 23 grader eller sådan noget. Ja, og hvis I ved, hvad min computer ikke er, så er det en Dell. Og jeg tænker sådan, Dell, for helvede, det er klamt. Og min baggrund, ikke? Og det er fede faggot. Der står fede faggot. Fede faggot. Som Benny Ones, altså. Jeg er fan af Benny One og Gex. Der er ikke mere at sige. Hvad skal vi næste video om? Det ved jeg ikke. Karl.havlund.humlekill. Humlekill. Nej, du spejder. Ej, der står faktisk ikke kill, der står humlekill. Og IP'en, den stadigvæk nede i description, og det er dasescraft.com, er det ikke? Nej, det er PvP PvP-dasescraft.com. Og hvis andre køber, der også til mig, skriver lige i description. Ja, det bliver skrevet i description. Og der er ikke andet at sige. Description. Det er der, I henter det nye. Det nye sviskeboing. Ligesom så er der Anarchy, jeg kan ikke engang huske den med stævelse. Anarchy, er det sådan der? Er det vist det? Sådan der, tror jeg. Kokin XD. Kom ned med jer. For helvede. Hvad lagde jeg på? Hvis vi gør Hey Bjørn, stop. Vi skal et lag ned mere. Ja, nu på lag 11. Så bliver vi på det her lag. Skriv hvad chat. Og lag 11, lag 9 og lag 10, de er de bedste af mine på diamanter. Og det er for Voxy, det der. Og så Bjørn, så graver man bare til hver side. Ja, Nicolai BB3, det er det jeg hedder. Altså, jeg brugte med det stemme på dit Skype. Det er sådan robotstemme faktisk. Bjørn, har du noget træ på dig? Jeg tror lige, jeg går op og tømmer mig for ressourcer. Man kan bare stå vågen. Ja, Og det er lige med det samme, hvis man skal vågen med det spawn. Og det her lige med det samme.
sekunder, så tømmer jeg lige ryggen. Monsieur. Ryggen tændt. Og se her. Ikke lidt Man kan bare gøre sådan noget lynhurtigt, sådan, når man sætter blokken. Jeg tror, det er Nej, en du ny skal ikke have lavet ud. Du skal ikke ud. Du skal ikke ud. Altså. det er nice. Lad bingo. Lad bingo. Lad bingo. Undskyld. Det er bare mig, der fucker. Ej, jeg fucker ikke. Det gør jeg ikke. Ej, undskyld for helmene. Kan ikke gå for det, vel? Helmene, det hedder sgu ikke helmene. Helmene. Nej, men det er et nyt ordsprog, jeg har lavet. For helmene. For helmene også. Erik, du sur. Den surhed ude af mig. Ej, jeg kan ikke huske, hvad det er. Karl Lefte. Wait. Det skal de altså ikke gøre, når vi skal filme det. Nej, altså. Det er faktisk rimelig nice at filme svensker. Ja, vi stopper bare nu, Bjørn, og så... Så kan vi spørge, om de vil være med til Nej, det gør vi i morgen, okay? Så stopper jeg den nu.